Den største ære. Det de alle har kæmpet for. Kaldet til pæn. Stemmen fra What? Battle-formatets ypperste præstation. Daniel! Og hvis jeg kunne ændre en ting i hele min tilværelse, så ville det være min seksuelle præference. Jeg tror virkelig, det er nemmere, når man er bøs i den her verden. Hed Gønbæk out! Ikke alle er skabt til en plads. Markus Bæk. Mikkel Norup, komiker, freestyler. Mr. Beast. Ægte psykopat blinker ikke, når jeg nyser. Kryber. Det kræver en nyder i sådan en grad, at marinekorpset virker som nogle små fisser. Mester Loke Def fra Lotion. Ego, A to the C. Well, are you worthy?